Mig, Bob og Nybo. Vi vinder 4-1 mod Sunds tophold. Og mig, Bob, du scorer på mål. Hvad har du at sige? Det var en god kamp. God kamp på en skøjtebane. Men ja, vi spiller på kunst. Ja, det er 25 grader. Det går det går næst, og det er pisse meget. Men klar, vi skal ikke godt nu. Og Nybo, ja. Hvad siger du herovre? Jeg siger fremragende. Hvad siger du om Vagrams mål herovre siden af? Ham der? Ja. Du går bare på det rigtige tidspunkt. Det er fremragende. Det bliver en stor sæson næste sæson også. Det gør det. Det gør det. Vi satser. Så det var sejren, drenge. Tak skal du have.